4 forslag her i aften. Et, der gik på, at Københavns Kommune skulle fremsætte tilbagekøbstilbud af ungdomshuset. Et andet gik på, at kommunen skulle påtage sig en mæglerrolle mellem parterne. Og et tredje gik på, at man skulle udarbejde en bevaringsplan for adressen Jagtvej 69. Men der er ikke kommet noget ud af det. Det er alle sammen blevet nedstemt. De københavnske politikere vil ikke røre ved den her sag, og derved mener jeg, at vi er fremme ved en rømning. Fonden foreslog allerede før de her uroligheder, at man oprettede en hurtigt det er fornuftigt, for det er det jo. Men når dem, der så sidder på magten, ikke spiller spillet, som de burde, hvad skal vi så gøre, altså? Så er der heller ikke nogen mulighed for, at vi spiller det spil. Det svarer til at sidde og spille Matador med nogen, og de snyder hele tiden. Så på et eller andet tidspunkt, så tager du bare spillet, og så smider du det bare ned på gulvet, og så er det slut, så spillet slut. De der folk, der sidder inde på Rådhuset, de har ikke ønsket at spille et demokratisk spil med os. De har ønsket at knuse os. Det er det, de har ønsket fra start til slut. Og der, hvor jeg står i dag, så har jeg da også sådan, jeg skal ikke spille noget spil med dem. Jeg skal bare ødelægge dem. Jeg skal ødelægge deres system og deres spil.